Og så vil jeg byde velkommen til Asger Wulf. Tak for det. Velkommen til. Har du lyst til at fortælle ganske kort om dig selv? Jamen, det har jeg da. Men jeg vil da allerførst sige, at grunden til, at jeg sidder her i TV Ishøj i dag, det skyldes et vink med en vognstang fra Annelise Svendsen, som jo ikke rigtig tager et nej for et svar. Og når det så er sagt, så kan jeg da sige, at jeg stammer oprindeligt fra Glostrup, ja, hvor jeg blev født i på Sofielundsvej i øvrigt i 1943. Flyttede til Vridsløselille på en hestevogn i 1946. Min far, han var fængselsbetjent oppe på statsfængslet i Vridsløselille. Og det betød, at vi havde en lejebolig oppe på Roskildevej. Ja. Den første barnepige, eller hvad man skal kalde det, det var sådan set guldskrupmorderen, som sad på anstalten ved Herstad Vester, den daværende psykopatanstalt. Og grunden til, det ligesom var ham, det gik ud over, det var, at vores have, den stødte op til anstaltens område, hvor der var en staklade og en hestestald, og han var hestepasser. Okay. Og en af de ting, han så ligesom holdt øje med, jeg tror nu ikke, det var særligt, han har fået opfordring til det, det var, at jeg ikke løb ud på Roskildevej og blev kørt ned. Der boede jeg så i meget lang tid, indtil jeg startede med at gå i skole i Tostrup Realskole, hvor jeg så sluttede med en halvdårlig mellemskoleeksamen, skal vi sige det sådan. Jeg kom ind til militæret i Holbæk i den 2. november 1959 kl. 9. Ja. Og jeg var så ved militæret i 10 år. Startede så som fængselsbetjent på anstalten ved Herstad Vester i 1970. Og jeg har nu været i fængselsvæsenet i 30 år. Og er i dag arrestforvar i Holbæk, hvor jeg har mit eget lille fængsel. Så man kan sige, at min karriere eller mit arbejdsliv som sådan, det startede i Holbæk, og det slutter i Holbæk. Og det slutter i Holbæk. Jeg skal da også sige, at jeg opnår at få et 40-års jubilæum som ansat i statens tjeneste, så jeg skulle gerne have så lidt sildesalat. En lille nål. Ja, så jeg går ind og siger tak til majestæten. Ja. Det vil jeg se frem til. Nu har jeg jo fået at vide, hvorfor du har stillet op her i dag. Ja. Det er du, fordi du blev opfordret kraftigt til det. Det må man sige, ja. Men så kunne jeg også godt tænke mig til at vide, det er jo et magasin for seniorer. Ja. Så hvad kunne du tænke dig til at være med til at formidle ud til seerne? Jeg synes, emnet seniorer, synes jeg, er et forsømt emne, fordi der er mange organisationer, der er ældresagen, der er andre ting, der ligesom, man snakker meget om det grå guld eksempelvis, men i arbejdslivet, fordi nu siger man, at vi mangler unge til ligesom at tage over, når de gamle går af. Ja. Min oplevelse der er nok, at det grå guld som sådan ikke er lige så værdsat på arbejdsmarkedet, som det lyder, når man snakker om det i pressen. Ja, det har man hørt noget om. Det har man hørt meget om, ja. Jeg kan da også lige sige, for ligesom at vende lidt tilbage til mig selv, ikke fordi jeg er særlig interessant, men jeg kan da sige, at jeg i det, livet her i Ishøj Kommune, dels er medlem af afdelingsbestyrelsen i det boligforening, vi bor i, og jeg har da også haft lidt med revyforeningen at gøre. Jeg har faktisk været formand i revyforeningen. Det var sådan set også Annelises skyld, jeg pludselig befandt mig der. Så jo, jeg må sige, at jeg har haft flere tangenter. Du har spillet komedie. Det er et livet, vel? Livet er vel en komedie. Ja. Er vel en komedie. Ja. Jeg vil ikke sige, at jeg har spillet komedie, men jeg har været ham, der har tovholdt, og har ikke altid været lige populær, fordi ting koster penge. Ja. Og det er sådan, at hvis man ikke har nogen penge, kan man ikke få nogen ting. Og nogle af de her kære aktører, de havde mange vilde planer om, hvad de skulle, og hvornår de skulle, og hvorfor de skulle. Og når jeg så sagde nej, så var min popularitetstærskel, den var meget langt nede. Men så var den dalen. Ja, det var den, ja. Det må man nok sige. Men nu her i Seniormagasinet, ja. Har du nogle forslag eller nogle idéer om, hvad du godt kunne tænke dig til at, jamen, altså, at fortælle om? Og jeg ved ikke, om jeg har nogle idéer egentlig, fordi jeg må nok sige, at jeg blev taget lidt med bukserne nede omkring i dag. Men det er da helt klart, at nu skal jeg senere, der skal vi have et interview med formanden for ældrerådet. Og så kan det være, at han og jeg kan finde på nogle ting, som jeg ligesom synes måtte være spændende. Men jeg synes alene emnet senior, synes jeg er, det er meget op i tiden, men det er også et meget forsømt område. Så jeg er sikker på, at vi kan komme til en eller anden formulering på, hvad kunne vi tænke os at komme videre med. For det er da helt klart, at hvis jeg ligesom skal ind på det område, der hedder seniormagasinet, jamen så må jeg også tale med nogle seniorer. Ja. Godt nok går jeg selv hen og bliver senior her om et par år, ikke? Men det er da meget rart ligesom at være forberedt på, hvad man kan komme ud for, og hvad der skal ske, og hvilke muligheder man har allerede for nuværende, at kunne komme ind og sige,
Det synes jeg, det vil vi slå for. Jeg har set i lokal-tv, at man søger besøgsvenner og sådan noget, og det synes jeg altid. Jeg kender noget til besøgsvenner fra Røde Kors, fordi mens jeg var på Herstedvester, der var jeg koordinator mellem Dansk Røde Kors og deres besøgsvenområde. Så det synes jeg er meget spændende, og jeg synes, det er spændende, at der er nogen, der kommer ligesom og snakker med. Der sidder mange rundt omkring, som bare kan sidde og sidde. Det vil sige, at vi har en masse, vi godt kan arbejde videre med. Bestemt. Der er mange emner. Bestemt, det er. Jamen, der. Det er jeg meget glad for at høre, og rigtig hjertelig velkommen, og vi glæder os til at samarbejde med dig.